Punkt 2 i os alle sammen er vores hjertes kvalitet i relationer. Så det er vores ønske om at være i relation med de mennesker, der er i vores nærhed. De mennesker, der kommer fra punktet 2, ønsker at hjælpe dem, der er i deres nærhed. De ønsker at mærke ind og tune ind i deres behov for at lave verden til et bedre sted. Det er vores emotionelle intelligens, der træder i karakter i punktet 2. De gør det ved at opfylde andres behov. Og i deres iver for at hjælpe andre, kan de samtidig glemme sig selv. Og det kan blive deres udfordring, for de har svært ved nogle gange at mærke deres egne behov. Og det de kan have glæde og gavn af, det er at tune ind og mærke indad til, hvad har jeg egentlig brug for? Hvad er mine behov? Og så også tage action på det.